I kategorien Lyt til Nyt er der endnu en CD motiveret. Det er en CD, der hedder Momentum med tre store cellokoncerter. Momentum hedder den, fordi den ene cellokoncert er skrevet af Per Nørgaard. Men hvem inspirerer egentlig hvem? Hvem skriver musikken, når musikernes egen tekniske opfindsomhed er mindst lige så vigtig som komponistens noder? Cellisten Jakob Kuhlberg er kommet på scenen, og selvom det ligner en stor lejebålsgitar, han sidder med der, så er det altså en cello.
Lidt rock and roll fra Per Nørgaard. Jeg kunne se, der var nogle af jer, der sad og vippede lidt med foden dernede. Og så blev jeg også snydt af det der lille gag, der var, hvor Jakob rejste sig op og satte sig ned. Det var meningen. Og her til sidst, Jakob Kuhlberg, så hørte vi en lille sådan jazzet vignet. Spinster har du kaldt den, for du har nemlig selv skrevet den sidste lille ting, vi hørte her. Hvorfor komponerer du på denne her måde, altså med at bruge celloen som guitar? Altså, det var slet ikke meningen, jeg skulle komponere, men nu skrev jeg til radioen, om jeg lige skulle spille en lille vignet, og så pludselig så fangede bordet jo. Men tidligere i min pure ungdom har jeg komponeret ret meget i mere jazz-agtige genre, og dog har jeg holdt cirka 15 års pause. Men pludselig så opstod muligheden. Men guitar-taket, at du holder celloen op som en guitar? Ja, altså det er noget, som jeg har bestilt både værker af Per Nørgaard og Bent Sørensen, og det er noget, der interesserer mig ret meget at prøve at finde ud af, hvad det her instrument kan, hvis man ligesom siger, at du må ikke bruge buen. Og så begyndte jeg selv at prøve at udforske det, fordi jeg lagde mærke til, at både Bent og Per, altså Bent Sørensen og Per Nørgaard, de bruger den på andre måder, end jeg egentlig selv havde forestillet mig, at man ville gøre. Og så pludselig blev jeg lidt nysgerrig og begyndte at improvisere og udforske instrumentet, og så endte med det her. Så det er egentlig bare et par gode tips til komponisterne. Nu er de i hvert fald blevet givet videre her i aften. Jakob Kuhlberg på cello. Han er nomineret til en Lyt til Nyt pris for en CD med tre cellokoncerter, tre nordiske cellokoncerter med Per Nørgaards musik, Arne Nordheims og Kaja Saariaho. Tak skal du have, Jakob. Vinderen af Lyt til Nyt prisen 2013 er Momentum med cellist Jakob Kuhlberg. Og Jakob Kuhlberg har faktisk fået anden satsen af Per Nørgaards cellokoncert i bryllupsgave. Så er der altså langt til Eva Trio og Bodum. Vi skal have Jakob på scenen nu. Der er du, Jakob. Jakob, du har arbejdet sammen med Per Nørgaard i mange år, og det er jo også hans cellokoncert, som har givet navn til CD'en her, Momentum. Jeres samarbejde strækker sig næsten 20 år tilbage. Nu er 15-20 år tilbage. Per Nørgaard er snart 80. Det er en lang rejse, I har været på sammen. Kan du fortælle, hvad det samarbejde har betydet for dig? Nu har jeg næsten mistet pusten, hvis vi skulle løbe hele vejen rundt om scenen, men altså, jeg betragter ham lidt som en mentor på alle mulige planer. Han har selvfølgelig ikke lært mig at spille cello, men man kan sikkert sige, at han lærer mig, hvad man ikke skal spille cello, ved hele tiden at sætte mig ud i nogle situationer, som ikke kan lade sig gøre. Og så kalder man det ny idiomatisk, og så skal man bare lære det. Men desuden så hans menneskesyn og hans generøsitet og alt muligt. Altså, han er en meget vigtig person for mig. Så var det godt, det var dig, der fik prisen her. Ja, det var fandme godt. Også til Per Nørgaard. Jakob Kuhlberg, modtager af Lyt til Nyprisen 2013 for CD'en Momentum, sammen med det polske ensemble New Music Orchestra. Tak for det.